Det er en film, jeg har arbejdet på i rigtig mange år. Men at stå der med et helt sæt og vide, at nu gælder det for alvor, det var både angstprovokerende, men også en energi, man fik i sig. Den følelse vil jeg aldrig nogensinde glemme. Og jeg lavede virkelig den her film, som om, at det var den første og eneste film, jeg nogensinde kunne lave i mit liv. Mit navn er Ular Salim, jeg er 31 år, og jeg er uddannet instruktør for Den Danske Filmskole. I så mange år har folk snakket om en masse mennesker i det her samfund, men de mennesker, der blev snakket om, har måske ikke selv fået lov til at sige noget. Jeg drømmer om, at den her film kan fortælle noget om det menneske, du kun har hørt om og aldrig har mødt, og du kan blive følelsesmæssigt engageret. Jeg drømmer om, at den her film også kan overraske dig og ryste dig, samtidig med, at den underholder dig. Det er jeg. أعرفك لما كنت هلد صارنا زمان هلا عمو وسا صرت زلمة بدك تسوي شيء I dag markerer vi årsdagen for det største terrorangreb på dansk jord. Alle de problemer, vi ser i det her land, den kan vi føre direkte tilbage til de fremmede mennesker. De skal altså ud. Jeg startede med at skrive det her manuskript for næsten 6 år siden. Og der var manuskriptet, da jeg viste det til mine konsulenter, der virkede det som om, at det var meget langt fra virkeligheden. Men historien blev meget ind i mig, og blev en historie, jeg havde lyst til at fortælle. Og i løbet af mine år på filmskolen blev jeg ved med at skrive på den, den blev ved med at trække i mig. Da jeg så var færdig for 2 år siden og skulle vise det her manuskript til de samme mennesker, så var reaktionerne, desværre kan man sige, at den her film var for tæt på virkeligheden. Så processen med at skrive filmen helt sort på hvidt er, at vores samfund også har ændret sig i en periode på 6 år. Og det gjorde også, at jeg vidste, at jeg skulle lave den her film endnu mere. Kom la wahda. Og jamma'a kulhum, at nahna arhabiyin. Dunya kulla khalsat, ma'ad fi mahal turu. I nat viser vi, at det er danskerne, der bestemmer i Danmark. Men folk står og kigger på mig. I nat viser vi dig. At vi tager Danmark tilbage! At lave den første scene i filmen, hvor Nørreport bliver sprunget i luften, var meget nervepirrende. Man kan sige, at jeg havde på et tidspunkt skrevet i manuskriptet, og det er hele filmens præmis, at vi er 1 år efter et terrorangreb i Danmark. Men i processen af at lave filmen, og havde jeg møde med min producer og stuntkoordinator, og der mente stuntkoordinatoren, at vi skulle måske prøve at gøre det. Og det tænkte jeg, det kan jo ikke lade sig gøre, men så kiggede jeg på min producer, og så sagde jeg til ham, jeg synes, det var sgu en god idé. Lad os prøve at få det gjort. Og i det her bluffnummer, så accepterede han, og han gik også videre og prøvede at få det op og stå på benene. Og så pludselig står vi en dag og skal til at springe Nørreport i luften. Og vi er ekstremt mange mennesker, og det er et kæmpe setup. Så på den måde var det nervepirrende. Det er det, film også kan gøre. Det er, at en masse mennesker arbejder hen imod et bestemt mål, som så har vist sig at være en enormt vigtig start på filmen. Fordi så ved vi også, hvad der er på spil i den her film, når vi får lov at se det, og ikke kun høre om det. For mig så er filmmediet unikt, fordi vi kan få en fælles oplevelse som et publikum og som et samfund. Og man kan diskutere nogle ting, som springer både den politiske skala og ens holdninger til tingene, men at man får en følelsesmæssig oplevelse igennem en film. Det er vigtigt at sige, at den her film er lavet med gode intentioner. Den er ikke lavet, fordi jeg tror, det bliver sådan, men den er lavet, så vi kan diskutere, hvad er det, vi drømmer om i fremtiden, og hvad er det, vi frygter i fremtiden. Jeg drømmer om, at den her film rammer folk, at den her film får os til at reflektere over vores egen plads i samfundet, men også den næstes plads i samfundet. Mit navn er Ular Salim, og jeg har lavet Danmarks Sønner.